Er I klar? Bang! Kan man se det? IKEA! Vi skal have IKEA-testen! Come on! Undertegnet, Matt og Kraus, vi rammer IKEA. Part 2 af det her kontorvlog, halløj. Det er officielt i gang. Jeg ved ikke, hvor Kraus er. Jeg har fundet Matt, mest fordi jeg kørt tager over med ham. Og han, han ser, han ser sådan ud. Så ja. Er du klar, Matt? Så klar. Come on! Hallo? Vi skal erkende, okay, sorry. Jeg er ikke færdig med at snakke over. Vi skal købe en masse ting, sofa, tæppe, det hele. Vi skal bare, spille, okay? Tak for støtten noget. Vi kunne ikke have gjort det uden jer. Love. Og kanelsnegl. Come on. Man skulle kunne sørge, at diplomati er kunsten at manipulere hemmeligheder. Hvad skulle det blive, at vi... Jeg står også på det. Vores svenske folk. Ah. Ja. Blive af forhandlinger om det indre fans. Jeg troede, at du snakkede tysk til at starte med, men det gjorde du så ikke. Nej. Skal du lave mad, Kraus? Svensk, bro. Okay. Damn, Matt har lavet mad til os. Jeg har brændt risene på. Ja, det er ris, det her. Hvor er de røde? Det er for Indian tasty. Yo, Kraus, wanna taste my fish? Åh, kom. Se, det der. What the fuck? Få en lille lemme på. Eller, jeg burde... Hold da op. Jeg burde faktisk lukke i hasserne ind her. En morter? En hvad? En morter? Jeg føler, at det der, det er den type ting, du køber, hvis du har for mange penge. Sådan den koster jo ikke noget. Den koster sådan 20 kroner, tænker jeg. Den koster sådan 300. Den her? Ja, det vil jeg gerne med. Okay, okay. Fair nok. Damn! Damn, okay, så det der har sådan shit. Nej, det værste er min, den er fra Jysk. Der er ikke noget... Er der ikke noget kristet med? Eller kan jeg ikke en byt med det her? Hvad siger du, din er fra Jysk? Ja, min den er fra Jysk, jeg ved det. Det er identisk. I know. Så nu snakker vi det absolut vigtigste ved en IKEA-tur. Kanelsnegl, calzone, peri og to franske. Og så er der Matt. Som Kraus, kan du forklare, hvad det er, Matt har i sin hotdog? Eller ikke har i sin hotdog? Hvad har Matt ikke i sin hotdog? Så literally ingenting. Nej da. Det er et brød med en pølse i. I hvert fald skal vi værdsætte brød og pølse. Det er simpelthen nu. Men jeg vil også sige, det er mærkeligt, at jeg godt kan lide det. Men det kræver alligevel noget drikkelse, for jeg kan prøve det. Det er jo tørre end tørre. Nå. Jeg kan godt lide det tørre. Det er ligesom, at du skal, stikke pinden op i fisken. Okay. Nej, prøv at høre, jeg har... Nej, han har en point. Ja, ved du hvad, vi kører. Vi gør det point, okay. Hvad gør du så? Går du ind dry? Ja. Nej, selvfølgelig gør det. Nå. Der har jeg det sådan lidt mere. Nu vejer jeg også sådan, altså, jeg plejer før, når jeg er 90, jeg er på 96, og der er jeg altså bare på en kropsvæg til at bare tage. Så maser man bare igennem. Så skal jeg sgu nok være. Var det svar nok, Kraus? Men det er det samme princip, ikke? Du lyder til, at der skal være noget, der er ligesom sådan lidt smooth for det. Okay, så spyt på den, bro. Men det er det, jeg siger. Jeg har købt en Pepsi Max, og ofte, hvis det er, så kræver det lidt at drikke. Ah, okay. Aha. Ja. Nå, jeg kan sige, at jeg har ketchup og fransk dressing. Okay. Så bon appetit til mig. Okay, Kraus, hvorfor er det en af dem, skal jeg tage? Jeg tager puslespillet. Det er den der. Og så tager jeg Marie Høn, evig glad. Fuck, jeg har tid på! Eller hvad? Nej, tæller bare ned. Du skal huske billedet, og så... Hvor? Det mener du ikke? Bro, jeg er ikke bygget til det her. Det vidste jeg jo ikke. Er det forkert? Er det forkert? Hvordan går jeg tilbage? Giv mig lige en chance. Det kan jeg godt se. Den er også umulig, den der. Okay, så bord... Nej. Okay, jeg tager den i forskel. Så græsset der, og så stol, og så... Så skal jeg have nogle ben hernede. Det er, se. Hvad gør du? Det er rigtigt, det der. Så skal den her være sådan... Bro, det er svært. Men det er ikke forkert. Præcis. Så har vi den her. Den skal... Sådan der. Og så den her skal være... Der. Den her skal... Kraus, det går ikke op, det her. Nej. Det er rigtigt nok, er det ikke? Er det ikke, hvis jeg gør sådan her? Kan jeg ikke bytte rundt? Jeg tror det. Se! Kraus! Kraus? Nej! Det passer slet ikke. Sådan der. Er vi klar? Ja. Bang! Det er da rigtigt. Er det ikke? Nej. Det er det sgu heller ikke. Men... Det forstår jeg ikke. Jeg forstår... Jeg var overbevist, om I gjorde det rigtigt. Jeg gider ikke engang tjekke på, hvad han lavede. Okay, så maler jeg kraftigt i stedet for. Hvis du maler det samme som Mads, så er jeg faktisk imponeret.
Jeg har tegnet en løv. What the fuck? Vi skal væk herfra. Okay, Matt, gå for den. Hold da op. Cross din tur. Jeg skal bare ramme. Jamen bare, Cross. Eller jeg har lige opdaget noget meget sad. De sidder jo ikke fast. Nej, okay, Cross. Det skal jeg lige stå for en gang. Eller jeg har lige opdaget noget meget sad. Hvad, Matt? Er du klar? Ja. Matt, du kan. Kæmpe. Bang. Too easy. Nå, de ligger too der, easy. Ej, jeg tror lige, jeg mistede min sofa. Nej, de ligger der. Der er slap af. Prøv lige vand, ja, prøv lige vand, jeg skal også. Goddammit. Skal jeg tage igen? Okay, jeg fik 2 point. Kom. Hvorfor? Du har ikke teknik. Jeg gider ikke købe den der. Hvordan? Okay. Nej. Vi køber en rigtig startsky. Vi koster ikke selv. Det burde vi gøre. Ej, okay, I prøver heller ikke. Oh. Skal I køre sådan godt lige igen? Nej, jeg har den igen. Nej, jeg har den. Jeg tror, fordi du ikke skal hårdt. Du skal ikke gøre det hårdt. Kraus! Skal jeg gøre det 2 ud af 2? Ja, kom. Jeg kan også gøre det kigge væk. Ja, godt det. You tried. Var det mindste tæt på? Nej. Trickshot tid. Damn. Øj, nogle fede briller. Ja, skal vi ikke have sådan nogle briller? Det er low-key, vi skal faktisk have noget ting, hvor står jeg op med. Skal vi det? Skal vi ikke det? På væggen over. Oh. Oh, det er faktisk rigtigt. Damn. Oh. Damn. Oh. Jeg var under running lige smart der. Men så skal det vel ikke være sådan med mere low-key. Det skal sådan lidt. Okay, Kraus. Okay. Godt lys. Trickshot tid. Bang. Åh, du er syg, Kraus. Hvordan kan what the fuck? Så nærmer vi os udgangen. Let's go. Vi købte en plant, hvis jeg var i tvivl. Så siger vi officielt farvel til IKEA. Var det hyggeligt, Kraus? Det var fucking hyggeligt. Nice. Vi har fået at spise. Vi har fået købt ting. Købt en plant. Det er Peter. Matt er også. Damn. Så nu er det sådan set bare tilbage til kontoret og sætte det hele op. Og det tager jo 2 minutter. Eller noget. Det tager nok sådan. Det er det går nok til 2 minutter. Jeg tænker, det her det kommer at samle alting. 4-5 timer sikkert. Nå. Så vi ses til den tid. Yes. Det her skal nok blive sjovt. Det er godt, Kraus? Ja, helt sikkert. Let's go, Kraus. Undertegnet og Peter er ankommet. Til Le Studio. Plads er de relevant. Og Matt han er simpelthen daffet. Han gad altså ikke mere. Ej, han er, hvad var det han skulle? Han skulle til Kolding for hvad? Han skulle køre varevognen tilbage. Og så skulle han til Odense igen og ud og spise med dengen. Nå, det er fordi det er hans fars vogn vi har lånt. Så den skal han aflevere tilbage. Men han har månedstemmel over, så han skal tilbage til Odense. Yes. Jeg ved ikke om han når at hjælpe mig og Kraus i den proces, som tager et par timer. Vi håber vi kan blive færdige i dag. Jeg tvivler. Men ja, jeg spiller tid lige nu. Det er på tide. Kom i gang. Let's go. Okay, update. Det her det er vores andet rum, hvor det roder pænt meget for sit liv. Men som jeg sagde i podcasten Jesus her den anden dag, så sagde jeg jo, at hvem er det? 2-0 mod Manchester. Så ligesom I kan høre, som altid. Ja! Så i den her uge fik jeg 63 point ind på PL-showet. Gjorde du? Nå, jeg troede lige, Brogan havde gjort helt løs. Ærligt! Det er... Altså, prøv lige. Det her, det er sick. Og der mangler selvfølgelig stadig lidt stole der, men det her, det er sick. Tæppet er nice. Bordet er nice. Sofaen er nice. Kraus er nice. Kraus, vil du fortælle folk, hvad der du har lavet med sofaen indtil videre? Ja, sammen. Okay. Og... Du har puttet... Man siger altid blod og tårer. Men der er en nej, fuck. Nu ødelager jeg det! Goddammit, vi tager det lige om. Man putter sved, tårer og... blod. Okay, godt, Kraus. Og jeg vil literally komme til at bløde. Kraus er kommet til at bløde på sofaen. Yeah. Men det er sådan, er det ikke nede på den her? Sådan det, inden bagved? Inden bagved. Sådan helt nede i bunden. Så hvis der er nogen, der ejer den her sofa, eller arver den, sådan om sådan 3 år, så er der Kraus blod på. Så, okay, men jeg ved ikke, når vi, du ved, når vi skal... Blød big time. Når vi skal have en endnu større sofa. Selvfølgelig. Så, ja, Matt er stadig ikke så... Men jeg klarer ret meget alene. Ja, det er gitterligt også to, der carry det her. Fuldstændig Matt, som altid igen. Han er her bare. Han viber bare. Han kender bare. Matt sidder bare i bilen lige nu. Bare sidder sådan her. Så ja, vi satser lidt på, at vi kan nå en enkelt stol mere. Yes. Herovre. Fordi vi skal optage podcast i morgen. Så, og så må vi så se, hvornår vi får færdiggjort det sidste. Men jeg er tilfreds. Det ser virkelig. Ja, det er faktisk virkelig. Og det ser clean ud. Så. Ja, ordentligt clean. Fuld hype. Let's go. Og det endelige resultat for i dag. Det ser sådan her ud. For 1-10, Kraus? Det er en solid
12. Ja, bro, det kan ikke, altså det kan ikke blive bedre. Det er faktisk bedre end det. Det kommer til at se så fedt ud. Vi skal selvfølgelig... Der mangler en stol. Der mangler en pude på stolen. Ja, også det. Der mangler træk på de her puder. Der mangler lidt på væggene. Der skal lige hænge lidt der. Det er 12 ud af 10 allerede. Det siger bare rigtigt. Det gør det. Det er 13 ud af 10 der. Ja, så anyways, vi jeg fik ikke lige samlet det bord, der skal stå her. Og så er som sagt den sidste stol. Men det får vi klaret. Men nu er dag... Whatever. Den dag i dag, den er slut. Bro, jeg prøver lige at arbejde. Jeg skal lige... Det er fordi... Spons, pæs. Det tror jeg ikke, det gider. Hvad? Jeg tænker, du kaster rundt med det. Sorry. Men... Ja, vi er klar til at optage nu. Jeg tænker, resten af processen er der ikke rigtig så meget grund til at vise. Altså jo, vi skal nok vise det, men ikke sådan vlogging-agtigt. Så... Ja, jeg er done med vlogging for evigt. Det var lige to vlogs, jeg kunne udnytte det her i, men hey, hvis I kunne lide det. Har du to vlogs? Ja, jeg lavede den også den anden dag. Har du ikke set den? Nej. Den var i fredags. Altså, jeg griber på YouTube. What the fuck? Det er sygt. Det er, hvor jeg viser kontoret, mig og Mørens arbejder og sådan noget. Nåååå, det er ikke sådan. Det er no, anyways. No. Men ja, det var sådan set, det var fedt at følge processen. Selvom der selvfølgelig lige mangler lidt, men det tager med tiden. Så ja, big up til jer, der har set med, hvor vi kunne lide det. Shoutout til Kraus, shoutout til Matt, og shoutout til... Merch? Peter. No. Let's go. My guy. Ja, han skal have et par venner, men det må han få med tiden. Så ja, boys, det var det. Kontoret er så tæt på finish, nu skal vi pynte vores bar. Okay. Bro, er du okay? Jeg skal bare lige sige velsammen. Oh, nice. Så nu skal vi sådan set bare hjem. Jeg havde så ikke lige... Jeg har dummet mig lidt, fordi jeg blev hentet i morges af Matt. Så jeg har ikke nogen jak, for jeg tænkte, jeg havde ikke tænkt over, at jeg skulle gå hjem igen. Men det skal jeg, og jeg skal også gå med mit kamera, og jeg har ikke nogen taske, ikke nogen pose. Men så er det. Livet er bare hårdt. Vil du være JK? Get down. Okay. Nå, jamen, I må have det godt. Pas godt på selv. Like for flere vlogs, subscribe hvis I er nye, og... Ses. Kan det? Umuligt, den ikke lukker. Jeg tror, vi skal vente. Den er på vej. Jeg synes, det er en af outro, der går. Altså... Umuligt, det tager så lang tid. What the fuck? Hallo, kan du stadig se? Hallo? Ja, jeg kommer til at ødelægge den. Det tror jeg ikke. Har du ødelagt den, bro? Det er ikke, altså, den var ikke, den gider ikke at lukke.